Hej med jer. Det er lang tid siden jeg lavede en video, så nu får jeg lige en, skal vi gå glip af. Og det handler om den her nye mappe, som alle har fået med hjem i dag. Om frilæsningskort, som jeg lige fortæller kort om, så ingen er i tvivl om, hvad det går ud på. Det er sådan så, at vi skal til at læse fast 20 minutter hver dag, altså derhjemme. Deri hører vores læsning dog med. Men altså 20 minutters læsning derhjemme hver dag. Så det vil sige, at man sætter et ur, når man starter med at læse i læsebogen, altså den første læsning, og ser, hvor lang tid det tager at læse frem og tilbage. Og hvis det nu tager 5 minutter, så har man jo stadigvæk et kvarter til gode, hvor at man så skal læse i en frilæsningsbog. Og det kan være en bog her fra klassen af, man har taget, eller det kan være en bog, man har lånt på hovedbiblioteket. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det skal bare være en bog, som jeres barn finder interessant og som passer på niveau. Jeg har i dag lært dem om femfingerreglen, som handler om, at man, hvis man er i tvivl om bogen ligesom passer til en, så tager man 5 fingre op, og så læser man en side. Og hvis man støder på ord, der er svære, og man virkelig skal kæmpe med at komme frem til dem, så tager man en finger ned. Hvis man nu på en hel side har 5 fingre nede, så er bogen for svær, og så skal man finde en, der er lettere. Hvis man har 4 fingre nede, så er man nok også der, hvor man skal finde en, der er et par niveauer lettere. Og når vi er ved de der 3-2 fingre, så prøv lige en gang at lytte efter, når de læser og se, okay, hvad er det egentlig? Kan de lydstave sig frem til dem, også på den måde lytte til ordene. Men det er en meget god fingerregel for dem, og det bliver også meget synligt for dem at se, hvor mange fingre tager jeg egentlig ned. Passer det til mig? Det skal være en god oplevelse at læse. Det skal ikke være en sur pligt, og det bliver det, hvis man hele tiden skal springe et ord over, fordi man ikke ved, hvad der står. Det er de rigtig gode til, men hjælp dem gerne med det, hvis det er, man er på biblioteket. Altså sige, prøv lige at tage 5 fingre frem og læs en side. Og så se, hvordan det går. Og siderne er jo altid forskellige, men det er en meget god huskeregel. Men så har man måske stadigvæk et kvarter tilbage, man skal læse i, og der skal man så læse i sin frilæsningsbog, og den skriver man ind i det her system. Det er meget simpelt. Der er en plastiklomme i, hernede i bor frilæsningsbogen, og så er der alle ugedagene, der står præcis, hvordan det fungerer heroppe. Man skal læse højt for en voksen, og man må holde en fridag i løbet af alle ugens 7 dage. Og så står der, hvilken titel der er på bogen, så skriver man det her. Så står der alle ugedagene her. Og så skriver man, hvor mange sider man har læst. Så hvis man i dag mandag har læst 5 sider, så skriver man 5 sider. Og en af jer forældre skriver under på, at der er blevet læst højt derhjemme. Det gør man så hver dag. Og man må selvfølgelig holde en fridag. Og husk, det er altså ud over læsebogen, så hvis man nu det kan være, at man har en dag, hvor man tænker, det går bare slet ikke med den læsebog, og det har taget et kvarter at læse læsebogen, så skal man kun læse i frilæsningsbogen i 5 minutter. Denne her mappe, den bor i skoletasken sammen med frilæsningsbogen. Det er også vores mulighed for at lave noget ekstra. Nogle gange gider man måske ikke at sidde og skulle lave ekstra i vores skrivebøger. Så kan det være rigtig dejligt, det kan jeg i hvert fald se lige nu, at tage en frilæsningsbog og sætte sig og læse og bare lige komme ind i en helt anden verden. Og derfor så bor den her i tasken. Det vil sige, at man tager den op derhjemme, udfylder den og tilbage i tasken igen. Og frilæsningsbogen bor også herinde i. Både sådan også, den skal ikke blive væk. Og slet ikke, hvis det er en af hovedbibliotekets. Så derfor husk, at bogen bor inde i den der plastiklomme. Og den her er nede i skoletasken, så kan jeg altid lige hive frem og se om, hvad for en bog læser du, eller hvordan går det med at få læst derhjemme osv. osv. Så det her, det er en ny ting, vi starter op med i den her uge. Vi tager det bare stille og roligt, indtil alle lige er inde i det. Og ellers så skriver man bare og spørger, hvis der er noget, man er i tvivl om. Ja, så det var bare det. Og ellers var det bare dejligt at se alle jeres søde børn igen.